Hej og velkommen til den her video her. I dag skal jeg spille Fortnite sammen med Simon. Og det vi skal i dag, det er, at vi skal rundt i de forskellige byer i Fortnite og eksplodere dem. Det er egentlig det, men så vil jeg bare sige nyd videoen. Skal du have nogle granater, eller hvad? Ja, så. Det var lige med alle sammen. Skal der. Hvad der? Kom, vi bomber det her hos jer. Jeg har fundet, at man godt kan dø til dem. Ja, man kan godt dø til dem, så det... Det er om at holde afstand. Ja. Go i. Skal vi høre den sygeste drøm, jeg fik den anden dag? Ja. Jeg drømte, at jeg havde en skaldet far, som lagde i en seng, og så kom min lillesøster ind til ham. Og så han hende bare. Og så sagde jeg det til min mor, og så begyndte jeg at græde. Det var lidt en mærkelig drøm, og det var ikke engang mine rigtige forældre. Det er sjovt, det her jo. Ej. Nå ja. Hvad nu? Værsgo. Nå. Og værsgo. Hvad nu? Dem har jeg nemlig brugt til, hvis vi skal teleportere rundt. Hold da kæft. Jamen Nu har jeg en virkelig dum idé, men jeg ved ikke, om den bliver god på samme tid. Hvis vi nu henter en golfvogn, og så stropper C4 på den, så den, der har C4'erne, sidder omme på bagsædet eller andet, og er klar til at trykke på knappen, hvis vi kører ind i en bygning. men så dør vi jo. Ja, det er det, der er sjovt. A few moments later. Oh my god, se det her jo. Det er jo sådan... Så har vi lige den der Teletavs-tårn, den skulle lige være færdig. Men prøv at se, så har vi næsten... Ja, vi har mere eller mindre sådan destrueret det hele. Så ja, lad os bare tage videre til den næste. Vi skal ikke det, Simon. Jo, vi skal lige... Altså... Vi skal lave trekanter i hver evig eneste by. Så nu har vi lige lagt nogle af dem her op, så vi har lige holdt... Vi tænkte, at i stedet for at lave de der store, så fylder vi alle de byer, vi har destrueret dem, fylder vi op med de her små trekanter. Så får jeg måske en lille hurtig montage af. A few moments later. Heroppe, og så bygger vi bare op, og så kigger vi. Jo. Men vent lige. Se alt det her, hold det kæft. Vi bygger lige en bakke op, og så, hvad det hedder. Så ser vi lige sådan op fra toppen af. Det er man kan stadig se en af det der. Ja, det er det der hologrammer, det der stadig er tilbage. Ja. Sådan.
Og bare lige for disclaimer, jeg der sidder nede og ser den her video lige nu og siger, hvordan ser jeg også det her, det er, hvad var det nu, det hed? Det hedder... Playground. Playground. Det er det, der hed. Og så springer vi lige på pejler. Ja, hvis den skal ramme. Så, vores anden by er Dusty Depot. Nu ved jeg ikke, om jeg har udtaget det rigtigt, men det finder vi så ud af. Så skal vi tage og destruere den her. Så lad os komme i gang. Du er med til det. Hvad? De skal springe helt underjordisk bro herovre. Og det var der, jeg så fandt ud af, at Simon han havde taget til Tomato Town i stedet for Dusty Depot, på grund af, at det havde vi aftalt først, men så skiftede jeg mening. Så det skulle ikke være Tomato Town, men det skulle være Dusty Depot. Så ja. Så er de 3 store container, kan man godt kalde det, med noget, der hedder opbevaringsrum. De er nede, så skal vi til at lave væggene. Så er Dusty Depot også død. Hvad med Tomato Town? Hvordan går det derovre? Er det også nede? Helt nede. Godt. Hvor skal vi så tage det er så sygt det der. Hvor skal vi tage næste gang så? Hvad? Skal vi slutte af med Retail Row? Kan vi ikke tage pladsen par? Eller Retail, ja. Men jeg skal høre det. Så går jeg over til Retail Row. Okay, det er den her store lastbil med container, ikke? Sådan springer vi sgu. Bum. Ikke mere Tomato Town, det kan jeg kraftigt godt sige dig. Ja. Vi er til... Det var Retail Row. Jeg tror, det er cirka lige stort. Ja. Jeg tror måske til det lidt større. Ja. Men så tager vi lige Retail, og den slutter vi så af med her. Så slutter vi lige af med Retail Row. Så. Ritas Row. Ja, vi slutter af med Ritas Row. Ja. Nej, det har de ikke. Nej. Eller? Ja. Er du godt for You know, to the best of YouTube. Igen for nej, jeg kommer selv igen, hvor jeg for
Det var nok det for den her video. Tak fordi I så med. Og ses igen i en anden video. 6. Nå, hvad så du kan finde mig? Like og subscribe, ellers så kommer den her blåhaj til at bombardere dit hus.